Hej og velkommen til denne WordMan introduktionsvideo. I den her video vil jeg snakke om, hvordan man bruger WordMan til at foretage beregninger, og hvordan man kan bruge WordMan til at løse ligninger. Inden jeg går i gang, så vil jeg lige introducere det tastatur, der er på skærmen hernede i højre hjørne. På det lyser knapperne op, når jeg trykker på den tilsvarende knap på tastaturet. Håbet er, at det kan gøre det mere tydeligt for jer, hvad det er, jeg foretager mig her i video. Når vi skal bruge WordMat til at foretage beregninger, så skal vi starte med at indsætte et matematikfelt. Det gør vi med tastaturgenvejen Alt M. M for matematik. Og det første regnestykke 2 plus 4 er nu tastet ind, og for at regne ud, hvad det giver, bruger vi genvejen Alt B for beregn. Så 2 plus 4 giver 6. Ja. Det næste regnestykke kan vi jo taste nu. Det siger 2 syvende dele, og brøk laver vi med skråstregen. Det er den, der skråner fremad, så den er på shift 7 på mit tastatur. Det ligner jo ikke umiddelbart brøk fra opgaven, men hvis jeg nu trykker mellemrum, så laver WordMan det helt op i brøk. Og så kan vi fortsætte regnestykket med plus 3 femte dele mellemrum for at gøre det pænt, og vi vil have et svar, alt B. Nu angiver WordMat svaret som en brøk. Det er på grund af de indstillinger, jeg har lavet WordMat, der nu altid vil give eksakt et svar som muligt. Hvis man synes, det kan være svært at overskue, eller gerne vil have afrundet, så kan man gå op og ændre indstillingerne i WordMat. Det gør man under punktet WordMat heroppe, og så under indstillinger. På mit har det sådan et tandhjulsikon. Kan være, at jeres ser anderledes ud. Her under indstillinger, og så under punktet eksakt spørgsmålstegn, kan man så vælge tre forskellige ting. Automatisk giver to svar, den skifter vi til om lidt. Eksakt giver altid så præcis som muligt, som en brøk eller kvadratrod 2. Og numerisk afrunder, så jeg siger den, at pi skriver som 3,14 og ikke pi. Så vælger jeg automatisk, så gør den begge dele. Slår den over på det, så går OK, så kan vi nu, mens vi stadigvæk er i samme matematikfelt, tryk alt beregnet igen. Og så har vi begge svar. Både brøken og den afrunde. Lad den være. I kan lade indstillingerne blive på automatisk, og så prøve at løse den næste opgave. Jeg sletter den her og prøver en gang mere. Så skal vi også passe på næste. Der er to led i nævneren, som vi siger 4, divideret med 3, plus 2, hov, den ligner ikke, hvad den skulle. Så nu kan vi slette totallet, og så kan vi med pilene hoppe ned i nævneren igen, og så skrive plus 2. Der kommer der 30 med færre om det 0. Plus 2. Eller, det tror jeg er regn, så virker det, vi kunne også, hvis man kunne gøre det hele i et hug, så er det 4 divideret med, igen, altså parentes rundt om nævneren, vi har 3 plus 2, parentes slut, mellemrum, så rydder WordMap pænt op, sletter parenteserne og stiller det som brøk og regn, og så er det 4 femte dele, eller også angivet som decimaltal 0,8. Grunden til, at for to svar er, at indstillingerne nu er på automatisk, så den giver brøken og decimaltal. I kan også bemærke her, at nu er det et rigtigt lighedstegn og ikke et derovre, fordi svaret er præcis 0,8. Yes. Vi kan prøve det noget mere komplicerede brøk her, hvor der er to led både i tæller og nævner. Så hvis vi skal gøre det kun med tastaturet, så er det igen alt M for matematik. Så skal vi starte en parentes rundt om tælleren. 2 plus fjerdedel, det var tælleren, så vi kan slutte. Brøkstegn, og så starter den faktisk for nævneren. 5 minus en tredjedel. Sådan der. Åh, jeg har glemt en tredjedel. 1, 2, 3. Og alt beregn. Og vi kan se her, den tak, det er afrundet. Hvis det kan være svært at overskue alle parenteserne, så alt dem. Så kan man heroppe under design vælge at indsætte en brøk. Og så kan man så stille og roligt hoppe ind i 2 plus, og så kan man bygge en brøk igen. Så kan man stille og roligt bygge det hele op. Men det kan tage lang tid, hvis det er mange udtryk, så man kan med fordel øve sig i at bruge parenteser. Det var så det for brøk i den her omgang. Vi skal opløfte noget i anden, så det er 3,
Og så skal man have fat i opløft i anden. Det er den pil opad, der er ved siden af Å. Så shift, og så knappen lige ved siden af Å på mit tastatur. I kan ikke se, jeg trykker den her, men jeg trykker mellemrum, så kommer frem. Så det er det symbol i anden. Og et mellemrum, så laver WordMap det pænt. Og så kan vi alt ud af det geni. Og men kunne man også, hvis vi har nedenunder, så heroppe i skrift, alt i anden, men igen, det tager lang tid. Og man skal til at hoppe rundt i flere. Så jeg anbefaler, når man skal have noget i anden, at bruge knappen der ved siden af U. Banan rødder. Også heroppe i menuen med rødtegn, kan man indsætte dem. Eller med backslash, og det er på mit tastatur alt gr, og så er det knappen med større end og mindre, end den er imellem Z og Shift over til venstre. Så det er skråstregen, der hælder den anden vej. Og så skriver man SQRT og square root, og så en par T's, og så 25, det der skal være under den. Så vi ser nu, der går stregen ikke henover, men når jeg trykker mellemrum lige om lidt, så bliver det en pæn kvadrat ud. Og alt det, så giver den 5. Nu har vi parentesen er, hvis det nu havde været 20 plus 5, der skulle stå under kvadratrumstegnet, så sletter det hele. Og alt antik. SQRT, parentes, 20 plus 5, det er slut. Så er det 20 plus 5, så den lægger dem sammen, før den tager kvadratrum. Og så er det også ikke. Det var alt for beregninger i denne omgang, og vi hopper direkte til ligninger. Den her, og prøver her. Ligningerne er herovre. Så, når vi skal løse ligninger, skal vi også bruge matematikfelt, så alt M. Og vi indtaster ligningen 3x, 7, 8. Nu kan vi ikke trykke alt beregne. Hvis vi gør det alt B, så får vi bare 8, fordi 8 er lige med 8. Så ja, vi sletter det igen. Når vi skal løse ligninger, så bruger vi alt L for løs eller ligning, så alt L. Så kommer der en menu op, og vi vælger den variabel, vi skal løse for. Her er der kun x, trykker OK eller Enter. Og WordMap giver os x lige 5. Så nu er flere variabler, flere bogstaver, WordMap kan håndtere ligninger af flere bogstaver. Så taster vi bare dem ind, så ligningen 2 herovre, vi skal finde A, så kan man tage alt dem. Nu kommer jeg ind i et sidehoved. Det var ikke noget. Alt M, 2A minus B, er lige med 4B plus A. Så det er en ligning, og vi kan alt L. Og nu vælge, hvilken variabel vi skal finde, om vi skal bruge A eller B. Så vi kan vælge A her, og trykke OK eller Enter. Så siger den A er lige 5B. Og med vi skulle B, så havde vi fået et ansvar. Hvis vi nu har nogle mere avancerede formler, det kunne være kapitalformlen, som jeg nu har taget fra formelsamlingen. Så når vi skal skrive den ind, hvis vi skal finde renten. Så indtaler vi matematikfelt. Det virker ikke lige meget. Matematik. K er lige med. Og så har vi K0 herovre, hvor 0 er skrevet med sænket skrift, så det er vigtigt. Man laver den sænket, så det kan vi gøre med shift minus. Shift minus 0. Og et mellemrum, så bliver det pænt. Gange, det er med en stjerne. Parentes 1 plus R. Og til slut. Og opløfte, det var knappen ved siden af Å, så shift og N. Og N, så kom den ind. Mellemrum, så bliver den pænt. Så har vi ligningen. Hvis det nu var R, vi skulle finde, så alt L. Og så vælger vi den variabel, vi vil finde. Ja. Så løser vi med ligningen for os. Og den sælger den anden også, at vi skal også på, at K0 ikke er lige med 0, fordi vi kan jo ikke dividere med 0. Yes, vi må hellere slette igen, og så prøve at hoppe til to ligninger med to ukendte. For at gøre det, så taster man dem bare ind en af gangen. Alt dem, det bliver der. 2x, xc, plus 3y, er lige med 4. Og en ny linje, en ny linje med der. X minus y, er lige med 7. Så
Så har vi to ligninger. Vi har to variable x og y, så markerer vi bare dem begge. Alt l. Og nu skal vi vælge 2, fordi der er to ligninger. OK. Og så skriver jeg den bare spændt, at x lige 5, og det betyder den her, y lige minus 2. Så, for at opsummere, alt m for at få et matematikfelt, alt b for at beregne, og alt l for at løse